Løft stammen lidt op. Nej, den er ikke. Den er der. Jo, du kan. Du skal selv kæmpe med den. Kom nu. Jeg har så ondt i armen. Løft stangen. Du skal selv hive den ind. Den er ved at være der nu. Så hiver du den ind. Der var den. Super! Nej, jeg kommer og hjælper nu, Johan. Den skal ikke ryge af. Så bare op med den. Kom. Så ind over kajen, så det ikke falder af over vandet. Øj, den er vild. Altså, jeg vil sige, konklusionen på det her er jo ikke så god for mig, men... Ja, den er rigtig flot. Den skælder, mand. Drenge, kig lige herhen. Du er også med der. Ikke? Ej, bare lige på, som nu rager du af med som med. Det hedder med blus på. Og Simon siger, at vi skal se, om vi kan holde liv i det hele natten. Hvad er klokken? Klokken den er 11:15. Og vores reservebrand ligger lige sammen. Vi har reservebrand. Det skulle ikke ret meget, men... Det er ikke det meste. Nej, det er ikke ret meget. Men må ikke, vi klarer den. Du og jeg. Du og jeg, far. Ja, ligesom Emil. Du og jeg. Og få et kys. Godt. Tak for i dag. Det var en rigtig hyggelig dag. Nu kan det være, jeg kan se dig. Der var du. Prøv lige at kigge op. Sådan der. Super. Skal vi se, hvor lang tid vi kan klare os på det reservebrand.